Ja, her er det så ikke far til 4 i sneen. Det er far til Niklas og Mikkel Boy, Palle Boy, på toppen af, sammen med RSA Odense Junior, og der har vi Patrick. Vi er på toppen af Marmorbjerget, og jeg står og venter. Hvorfor venter jeg? Det er nok fordi jeg kører stærkt op over, eller også, det kan godt lade sig gøre ikke at komme sidst op over. De må være kørt forkert. Er de kørt forkert, Patrick? Vi venter. Men vi er højt op. Vi skal højere. Vi skal igennem tunnelen. De andre kører langt derude. Vi begynder at rulle imod. Det giver sgu god træning, er nogen, der siger. Kan du nå at bygge en snemand, Patrick? Det synlige bevis. Så har vi gruppetoen. Ej, de er helt sikkert kørt forkert. Der kommer de. Asger! Det er useriøst, det der filmeri der. Så er vi oppe, tror jeg. Er vi oppe nu, Thomas? Den er bare, der går deroppe. Den går lige siden af bjerget. Jeg håber ikke, vi skal op. Hvad skal vi nu, Thomas? Du falder af på sneen. Så kører vi ind i et hul. Langt dybt hul. Der er piskoldt heroppe. Nå, nu går det nok snart ned af forhåbentlig.